Jo. Så er vi i gang med det. Jeg tænkte at andre videoer. Altså, det her er lidt vildt. Det er vildere. Og derfor skal I bare ikke prøve det hjem. Det er ordentligt farligt. Hørte I, han skyder bolden ud, og nu skal han ud til ilerne. Ilerne! Vi har fundet ud af, at det ligger iler herude. Det er mega uhyggeligt. Ud af hen. Nå, men det er dejligt. Han kaster den op. Og han griber den. Touchdown! Touchdown! Win the business! On the business! Altså, jeg er fucking bøsse. I'm fucking bøsse. Og jeg er så fucking til at tale løse. Du taler rap. Jeg er rapstar, kom her. Jeg er rapstar, kom her. Og ved du hvad? Vi vil sige, han er okay. Jeg har fået en besked. Okay. Please. Hvad? Hvad er det? Okay, og han kan få en kop til dit og pige. Lykke. Ved du hvad din far han kan få en kop til med lidt play. En kop til med lidt play. Og ved du hvad det bliver til et sted. Og ved du hvad, jeg kan andet end at rappe. Jeg kan også spille fodbold. Nej, du kan ikke. Du må så flyve. Altså, jeg er bedre end dig. Nu har jeg lige taget for. Altså, jeg er også lige. Nu skal jeg glide. Og så gik jeg dårligt. Og så gik jeg ud. Jeg vil ikke spille bøsse om knalde ved de dyr. Ikke med bøsse om det knalde ved de dyr. Jeg fik en mavepuster. Altså, jeg fik bøsse en mavepuster og en mærkegård. Og slap af. Altså, vi har opfundet vores eget sprog. Så hvis man skal sige slap af, så hedder det slap Allan. Og det er faktisk mig, der fundet på. Og fuck Allan. Og de store røvrullen. Faktisk er det mig, der fundet på det. Og mig. Han kan bare godt lige sige, det er ham, der fundet på det. Nej. Fordi det var mig. Ja. Sammen med dig. Jeg har lige fået for Allan. Det fandt du ikke på. For helvede, så det er for Allan. Ja, okay. Vi har fundet vores eget sprog. Wow! Er det sådan en bandeordsprog? Boom! Altså, sådan en bandeordsprog, ikke? Kom ud, jeg ved det godt. Ej, jeg er til det! Altså, jeg kan der ikke hedder King Crash, eller King Crash. Han kan ligesom mig, og han er måske lidt syg i hovedet. Og så... Altså, jeg er bare mega god. Altså, han rammer mig jo. Men Vigla! Det er fucking Vigla! Ej, det er sådan, man spiller fodbold. What the fuck? Jeg får det fucker. Det kan ikke. Nej! Bolden er lige der. Det er bare procent. Bold, godt du. Stormforeningen er i gang. Hej. Altså, nu er vi færdige for i dag. Vi ses. Og ved du hvad? Vi er crazy twins. Det vil sige crazy twins. Kan I sige crazy twins? Skriv det i kommentaren. Og like. Og abonner. Skriv. Hallo drenge, I ved det ikke. Men lige om lidt så flækker jeg ham her kalen. Jeg ved det ikke. Skal I se? Nu prøver jeg at tage bolden. Hvad skal jeg tage bolden fra dig? Bolden er sgu da ikke engang. Det er en lille bold. Altså, what the fuck? Ah!
Måske gjorde det lidt ondt. Er du okay? Men det er okay! Altså, se. Altså, man går ikke. Hvad er det? Har du brækket benet? Nej. Jeg tror faktisk godt, jeg kan overleve. Okay, så er det færdigt. Hvor er den ude? Åh nej! Det flækker! Det flækker! Det flækker! Det flækker! Det flækker! Tak for den mest person lige, jeg ville hoppe op af! Jeg tror, jeg vil rejse mig. Så må du heller lige pakke dine sager sammen. Nej, men hans far kommer først om 10 minutter. Er I i gang med at filme? Ja. Altså, hvad siger du, ikke? What are you doing in my front? Mette! Snakke! Åh nej! Han skal til at hoppe. Jeg skal hurtigt op. Åh nej, jeg laver en lille tackling på dig. Jeg er ikke sikker til at lave en lille tackling på dig. Pas da. Ej, det er fint, sjovt. Så kan du lære det. Nu, Vera, vi skal lægge den ned! Og ved du hvad, der kommer en ekstra takken! Og der kommer en til! Og en til! Jeg kan sige det! Nu laver jeg bare en takken! I don't think so, mate. Time out, Adam. Time out. Time out. Okay, nakke er fuldstændig. Time out, det tror jeg. Goodie. Der kommer en ekstra tackling ned. Og nu sparker jeg ham. Wow! Jeg vandt! Igen! Nu er det part 3. Jeg skal bare lige være lidt. Og jeg skal flække ham igen. Jeg skal bare lige varme lidt op. Okay, jeg flækker ham. Men måske kommer han også til at flække mig. Men jeg starter i hvert fald. Jeg siger på det.
Nej, det fint. Nej. Und jetzt! Oh nein! Er vi færdige? Nej. Okay, ich will nicht fokussieren. Du skal ikke sige, at du gerne være min mor. Det sagde sgu da ikke. Motherfucker! Du skal ikke sige, at du gerne være min mor. Nej! Men du skal ikke gøre det for mig! Det er